Hvad kan jeg blive? Med Carsten Beider. Du lytter til Hvad kan jeg blive? En podcast, der handler om spændende og inspirerende mennesker, der selv har skabt deres levevej. I denne episode møder du Michael Rudkjær, der laver fester og har brugt de sidste 25 år på at opbygge Rudkjær Event. Det er en snak om tilfældigheder, om at gribe de bolde, der kommer, om passion og om at finde sin vej igennem livet. Men først lidt om Michael. Jeg bliver 65. Jeg er gift og er familiefar. Jeg er stifinder. Hvad er det? Jamen, det er Lasse Sæl, som han havde 2 kajakroer, som han fik til OL. Og så havde han en guldfire også med noget, det var noget roning, hvor han fik dem til OL. En svensker, som så har drevet folk til det, som de gerne vil, ved at forstå, at de kan godt, selvom man er en lille mand, og alle de andre kajakroer er nogle kæmpestore nogen, og man gerne vil være verdensmester, jamen så kan man godt blive verdensmester, men det er et spørgsmål om at gribe det an på den rigtige måde. Vi finder en retning, som vi så følger, både ledelsesmæssigt, men også os selv som mennesker. Så er jeg tidligere virksomhedsdirektør. Det er jeg ikke mere. Nu er jeg det, som jeg godt kunne lide, da jeg startede, at lave arrangementerne. Jeg er ansat. Jeg er stadigvæk medejer af virksomheden, og jeg er stadigvæk med i bestyrelsen og sådan noget, men det at lave arrangementerne, det er det, som jeg brænder for. Jeg brænder egentlig ikke for at drive en virksomhed, og det er så for ansat en til nu at drive virksomheden. Næsten lige meget hvad jeg går ind i, så brænder jeg for det. Jeg synes, det er skide sjovt. Hvad er det at brænde? Hvad det er at brænde? Altså for eksempel, jeg kan rigtig godt lide at komme til en grøn græsplæne, kigge på den og forestille mig, at her kommer x antal mennesker, om det er 1000 eller 10.000 eller 20.000 mennesker, om 14 dage, 3 uger, eller om et år eller 2, alt efter hvor langt man nu er i planlægningen. Og så stå og forestille mig, hvordan det vil blive. Og så brænder jeg for at lave det arrangement, og komme til, at det bliver det, som jeg forestiller mig. Og så ser jeg, det bliver det, og så har jeg så meget energi på det, at når det er færdigt, så har jeg så meget energi, at jeg er glad for også at skal rydde op. Jamen, ja, det er rigtigt. Jeg brænder også for at rydde op, fordi og det er jo typisk, når det er gået godt. Altså, hvis det går skidt, så er det jo træls, fordi så den der passion på det, den bliver lidt ødelagt, fordi der er sket et eller andet. Det kan være mega regnvejr, eller nogle mennesker, der har opført sig anderledes, end man havde forventet, eller et eller andet. Men det er meget, meget sjældent, det sker, fordi at jeg går jo all in på det. Hvor stor er passionen på det? Hvor langt er du villig til at gå, for at et arrangement lykkes? Altså, jeg har på et tidspunkt, hvor vi lavede et arrangement i København, der havde vi en toiletvogn, og jeg tror, der var 800 mennesker. Der var en toiletvogn, der var flere toiletvogne. Der var en toiletvogn, der var fyldt inde på alle toiletterne, helt op til kanten. Fordi den tank, der var i, den kunne ikke tage mere. Og der, hvor vi havde toiletterne, der var ikke noget kloak. Så der var kun én løsning for mig. Det var jo ikke at lukke toilettet, for så var der ikke nogen toiletter nok. Det var jo at få tømt denne her. Der stod jeg i jakkesæt og fine sko, og så bukkede jeg mig ned under toiletvognen, og jeg vidste, at der var en taphane på hovedkloakken for tanken. Og så tog jeg så nogle spande, og så fyldte jeg spandene med lort, og jeg kravlede rundt nedunder, og så fik jeg båret spandene hen til et sted, hvor jeg kunne hælde det i. Så langt kunne jeg strække mig, at jeg kunne ligge under en toiletvogn og tømme den for lort. Så meget var passion. Har du den passion i andre områder af dit liv, eller er det kun med Rudkjær Fest? Nej, det har jeg også. Det er kommet fra fra min far. Jeg var vokset op i en boligblok, hvor vi var rigtig mange børn. Og så legede vi jo. Og der fik vi jo ting til at lykkes. Vi havde ikke fritidshjem og sådan noget der. Så vi fik lov til at vise verden at lave et kælderrum, hvor vi kunne være i. Så vi kunne jo se resultater af noget, vi
gjorde. Og vi fik også lov til at lave sådan en slags byggelegeplads-agtigt noget. Vi kunne se resultatet af, at vi fik lov til at gøre noget. Der var resultater på det. Så den der passion for noget, den gav også et resultat. Jeg kunne også se med min far, han var jo dekoratør i Philips og var ude og lave vinduer og messer og sådan noget til radioapparater og tv-apparater og sådan noget. Han havde jo også det der med at kunne se en udstilling, at han havde tegnet den og lavet en model og sådan noget, men så kunne han se, hvordan det skulle blive, og så lavede han det, og den glæde, jeg kunne se ved ham ved, at han gjorde det, jeg var tit med ude og hjælpe med at gå til hånden. Den glæde ved et stykke arbejde, som man i en proces ser blomstre, og så bagefter lukker ned, og så er det et nyt projekt. Den har altid været der. Men det er sjovt, fordi det går jo i lige linje. For det du gør i dag, det er jo at tage ud, og så bygge op. Ja. Afholde noget, og så lukke det ned igen. Ja. Ja. Det er jo fuldstændig det samme. Det er lige linje fra din far. Jeg skal ikke prøve at gå tilbage. Jo. Hvordan fandt du på det? Altså, hvordan kom du i gang med det? Og hvordan fik du det startet op? Ja. Det starter jo helt tilbage i ungdomsårene, hvor jeg spiller musik. Og så har jeg altid... Sådan, i skolen var jeg lidt sådan... Jeg var ikke specielt boglig, men jeg var sådan en lidt kreativ klovn. Lidt den sjove dreng i klassen. Jeg kom ud af skolen med dårlige resultater, kom på HF og fik heller ikke specielt gode karakterer der og sådan noget. Men jeg har altid haft en helvedes masse venner og altid drevet alle mulige ting. Jeg har også gået til atletik og sådan noget. Jeg har altid haft gang i alle mulige andre ting. Men musikken, den drev det jo så til, at jeg fik passion for det. Bassist, ikke også? Ja. Og sang. Og så flyttede jeg til Aalborg, fordi jeg skulle starte på lærerseminariet. Så flyttede jeg til Silkeborg, og der mødte jeg min nuværende kone, Lotte, og der spillede vi teater, amatørteater. Og vi mødte hinanden i stykket Oliver Twist, hvor vi var nogle af de her unge mennesker, der var i den her 20-bande for Oliver Twist. Så sker der det, at min kones veninde, altså der er rigtig meget, der er tilfældigheder. Jeg griber tilfældigheder. Jeg har altid grebet tilfældigheder. Jeg griber tilfældigheder. Jeg prøver det af. Så du går med dem, når du møder dem tilfældighederne? Ja, når jeg møder tilfældighederne, så prøver jeg dem af. Ja. Er det forskellen på at være succesfuld og ikke at være succesfuld? Er det, at man går med de ting, der opstår, eller man siger, ej, det er nok... Det er i hvert fald, for mig er det i hvert fald at have en ja-hat på. Ja. Altså, jeg ser langt flere muligheder, end jeg ser begrænsninger. Det gør jeg. Altså, jeg har hele tiden muligheder i alting. Så hver gang der kommer sådan en eller anden bold flyvende, så skynder du dig lige at... Jeg griber den, og så prøver jeg at se, kan jeg bruge den til noget, kan jeg gøre et eller andet. Ja. Det... I stedet for at dukke dig. Ja, og det er også det, der, hvis man kigger... Nu skal jeg nok vende tilbage til det andet, men det er det, der også har præget min virksomhed. Det er jo det der med, at jeg har jo aldrig været bleg for at låne ting ud til nogen. Fordi på et eller andet... Det er ikke fordi, jeg vil have noget tilbage, men på et eller andet tidspunkt, så kommer der noget igen fra nogle af dem, man hjælper med et eller andet. Mm-hmm. Og der har jeg jo altid haft en mega vennekreds. Nå, men så sker der det, at min kone, hun har en veninde, og hun møder en fyr, som har et bureau, som laver sådan noget show og sådan noget. Og så siger han til mig en aften, hvor vi sidder og snakker, om jeg kunne tage ned på den røde Pimpernel i Kerteminde og lave et 60'er night danseshow. Så siger jeg til ham, jeg har aldrig nogensinde... Altså, jeg gik til dans, da jeg var 6 år, og så fik jeg forsyge, og så kunne jeg ikke gå, så kom jeg aldrig til dans mere. Jamen, det var lige meget, sagde han. Du skal bare finde dem, der er bedst. Og så ville han give mig 1.500 kroner, for at jeg tog derned. Så jeg sad og skrev sådan nogle cue-cards på, hvad jeg skulle sige. Og så tog jeg min kone med derned, og så var det sådan, for mig, der var det sådan lidt det var en fed udfordring, for det var sådan lidt ligesom en teaterforestilling, jeg skulle gå ind i og prøve at få det her diskotek med nogle unge mennesker, der skulle danse, og de skulle vinde nogle præmier, og få det til at virke. Den udfordring, den tog jeg. Og det gik sgu meget godt.
Og min kone, hun var med, og jeg spurgte jo hende undervejs, og hun sagde, at det gik fint, at folk de var med og sådan noget. Og det blev så til mere og mere og mere. Og så lavede jeg mange... Ja, så lavede jeg mange af de der show for ham. Ja. Det udviklede sig så til, at jeg også blev ansat der og arbejdede der. Og så på et tidspunkt, så sker der noget personligt for ham og hans kone, som jo så var min kones veninde, så hun flytter hjem til os. Og det der brud der, det gør, at jeg tager på arbejde og sidder og snakker med ham, og når jeg kom hjem fra arbejde, så skulle jeg høre på hende, at hun var træt af, at der var sket det, der var sket. Så jeg aftaler med ham, at jeg laver mit eget. Og den dag, det var i august 99, der starter jeg mit eget firma. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at have et firma. Jeg har altid kun været ansat indtil da. Og jeg vidste faktisk ikke engang, jeg vidste ikke, hvad moms var. og der starter jeg firmaet helt alene. Men Michael, når du så siger, nu starter jeg et firma, har du så en vision? Eller var det bare fordi, nu var situationen træls, og så tænkte du, det han gør, det kan jeg også gøre, så jeg går bare selv ud, og så finder jeg nogle kunder, og så laver jeg selv nogle disco-arrangementer, og så gør jeg egentlig bare det samme. Nej, jeg gik efter at skulle lave fester. Okay, du gik efter at lave firmafester? Ja, fordi jeg kunne se, at der var mere fidus i. Jeg kunne se, at der var mere økonomi i det, men det var også lidt sjovere. Fordi det andet havde jeg prøvet. Jeg har ikke prøvet så mange fester. Jeg synes, det med, at jeg skulle lave sådan nogle fester. Og på det tidspunkt, der hørte jeg, det er 25 år siden, det var i 98. Ja. I 98, der hørte jeg om, at Novo Nordisk, de havde holdt en fest i Tivoli i København for 40.000 mennesker. Det synes jeg, det var da helt vildt fedt, mand. Hold da kæft, det må da være fantastisk at kunne lave et så stort arrangement for så mange mennesker. Men så allerede der, så havde du ambitionen faktisk? Ja, der havde jeg tænkt, at det må være fedt. Det må være fedt at lave det. Så et eller andet sted, så lå der et mål der? Ja, og ved du hvad? I år, den 25. august, der skal jeg lave Novo Nordisk 100-års jubilæum. Det er lidt sjovt. Men jeg har jo ikke målrettet gået efter det. Men det er ikke i baghovedet, at det der, det vil jeg gerne. Der har i hvert fald der har været en ambition, og der har været en drøm, ikke også, som ligesom har... Hvem var de første, Hvem var de første kunder så? Og hvordan fandt du dem? En af kunderne havde lavet noget for os sammen med der, hvor jeg havde været før. Okay, så den fulgte med over, eller hvad? Ja, og så angreb jeg firmaer simpelthen med telefontal. Kold canvas? Ja, kold canvas, hvor jeg bare ringede rundt og sagde, dag, jeg laver fester. Så er det bedste Lars Larsen-stil. Jeg laver fester. Og så fik jeg så nogle fester, og en del af de fester, jeg lavede i starten, de gav jo drønende underskud. For jeg havde jo ikke ret meget styr på det, men jeg ville det. Og derfor så kunne det godt være, at der ikke var... Det kan godt være, at der ikke var gin og tonic nok, så måtte jeg ud til en lokal, bar og om natten og købe gin og tonic til 600 kroner flasken eller et eller andet, ikke? Ja, men altså, sådan var det jo. Og det har jeg jo lært en masse ting af. Og så langsomt, så blev det så... Fordi så brugte jeg jo hver eneste arrangement brugte som reference. Hver eneste... Og nogle af de store virksomheder, som jeg lavede for, de var jo gode som referencer. Og så blev det bare mere og mere og mere. Og jeg tog ikke et nej for et nej. Når en kunde sagde, ej, det kan vi ikke, eller det skal vi ikke, eller du kan ringe igen om et år og sådan noget, så blev jeg bare ved. Jeg var vedholdende på det. På en ordentlig måde. Sørg for ikke at være irriterende, men på en ordentlig måde. Og så gav det bare mere og mere, og så fik jeg nogle ansatte. Og så har jeg jo så grebet de der bolde, som du snakker om før. For eksempel så var der Solbjerg serviceudlejning. Solbjerg serviceudlejning. Det er jo et lille bitte firma,
som i mange år havde solgt, eller lejet knive og gafler og tallerkener og sådan noget ud til lokale i Solbjerg omegn, når der skulle være konfirmation og sådan noget. Og han var blevet gammel, og ham snakkede jeg med, for jeg havde lejet nogle ting med ham. Så sagde jeg til ham, ved du hvad, når du skal på pension, så køber jeg sgu hele lortet. Så jeg købte alt hans skrammel. Jeg havde bare ikke lige tænkt på, at man skulle også lige sådan have en opvaskemaskine, og det sted, hvor jeg havde lager, der var der faktisk ikke engang rigtig vand og afløb. Der var et toilet. Så den der kostyme, eller den der, serviceudlejning, den stoppede ret hurtigt, så fik jeg solgt alle tingene stykke for stykke, fordi det var der jo ikke nogen fidus i. Det var dumt, men det var en bold, der greb. Og det samme gjorde jeg med kostymeudlejningen, fordi i flere år havde jeg lejet kostymer af nogen, som jeg kendte, fordi jeg havde spillet amatørteater ude på Busbjerg, og der var der så nogle ældre damer derude, der havde syet kostymer, og de havde opbygget et kæmpe lager, og der var der en datter og en svigerdatter, som så overtog alt det her kostyme noget, og den ene, hun lavede festtøj ind i Randers, og den anden, hun havde alt det, der var sådan mere decideret kostymer, det havde hun hjemme i en gammel lade. Og der var jeg ude og hente nogle ting, og så sagde jeg til hende, det mugner jo for dig, det jo rådner jo. Ja, men hendes mand, han var rejsende, og hun havde 3 børn, og hun kunne slet ikke overskue det. Så jeg skal ikke bare købe hele lortet. Så jeg ringede til Jørgen fra Stavtrup Festudlejning, som jeg kendte som til, så sagde jeg, kan vi ikke bruge din lastbil? Og så fylder vi simpelthen alle de kostymer ind i en lastbil, så kører vi dem til Solbjerg. Og der var rigtig mange kostymer. Jeg tror, der var 5.000 kostymer. Der var rigtig mange. Og så ved et tilfælde, så mødte jeg en, der hed Marianne, der var tandtekniker, som havde en passion for at sy, og hun var rigtig god til at sy korsetter og corsage og sådan noget. Og hun var lige blevet arbejdsløs, og så sagde jeg til hende, kan du ikke tænke dig at tage fat i den her kostymeudlejning her? Så hende havde jeg jo ansat i nogle år, og hun fik styr på rigtig mange kostymerne, og fik dem sat på bøjler, og fik smidt det ud, der ikke duede, og så havde vi kostymeudlejning, og det gik sådan set meget godt, indtil at man begyndte sådan at kunne få kostymer fra Kina og Italien og sådan noget, der kostede 150 kroner, så kunne vi ikke følge med i pris, fordi vi skulle have både fragt af kostymen, vi skulle også have en udlejning af kostymen, og det er faktisk ret omsiggribende med at rense og vedligeholde og alt sådan noget. Så det endte med til sidst, at jeg måtte sige farvel til alle de her kostymer, men vi solgte dem så til forskellige sådan noget vintage-butikker og sådan noget, fordi der var rigtig meget. Men det var også en bold, der greb. Og sådan har jeg grebet mange bolde gennem tiden. Noget af det er gået pissegodt, og noget er gået skidt. Og når det går skidt, så fuck det, videre. Altså det jeg hører dig sige her, er, at for at opnå succesen, så er du nødt til at gribe en bold. Men du er vel også nødt til at sige, nu møder du en tandtekniker, som er skide god til at sy. Du er også nødt til at tage nogle mennesker ind, som kan hjælpe med det, som du ikke selv kan. For jeg tænker, at stå med 5.000 kostymer selv, det er nok ikke så nemt, vel? Men hvis man kan finde nogen, der kan gøre det. Ja. Vi finder en vej i det. Ja. Jeg laver heller ikke arrangementer nu i dag selv. Men jeg finder jo en vej ind i det, og finder dem, der skal hjælpe med at lave det. Altså, og finder de rigtige mennesker. Nogen, som jeg har kemi med, nogen, som jeg kan stole på, og nogen, hvor det går begge veje. Jeg hjælper dig, du hjælper mig. Jeg er jo aldrig bleg for at hjælpe nogen med noget. Aldrig. Har aldrig været det. Og det er ikke fordi, de skal hjælpe mig, men ofte er det sådan, at de hjælper tilbage. Det du giver ud et sted, det kommer tilbage. Lige præcis. Og det, man kan sige, det stammer måske nok også lidt det fra den der gården med alle de der unger, ikke? Der var vi jo rigtig mange, hvad fanden var vi, 30 unger, så hvis ikke man lige legede med den ene, så legede man med den anden, og næste dag, så legede man med en tredje, og så kunne man lige, altså på den måde, jeg tror, vi lærte rigtig meget af at hjælpe hinanden dengang. Give noget og få noget igen. Hvis nu du sådan kigger tilbage, vil du så gøre det en gang til? Jeg vil gerne gøre
det hele, men hold kæft, hvor vil jeg have meget glæde af nogle af de erfaringer, jeg har gjort. Hvor det, altså nogle af de erfaringer, hvor der er nogen, der har taget røven på mig. Dem kunne jeg godt have taklet lidt anderledes. De findes simpelthen også? Ja, det gør de. Altså, et eksempel. Det er lige meget med navne og lige meget med firmaer. Men der er en forsikringsassurandør, som får nyt arbejde. En forsikringsassurandør, jeg havde, han fik nyt arbejde, så kommer han til mig og siger, han arbejder for et firma, der laver lønregistrering og sørger for, hvordan man kan få løn. Og på det tidspunkt, der havde jeg 2 ansatte, og så havde vi nogle tjenere, nogle garderobefolk og sådan noget, freelance, der var ude til nogle arrangementer. Og så prakker han mig sådan et lønstyringssystem på, og jeg skriver under, fordi jeg har fuld tillid til ham. Den underskrift, den kostede mig så meget smerte, at det er svært at beskrive. Fordi det, der sker, det er, at det firma, som har det her, jeg sender 2 piger over på kursus, og skal lære det her. Kursuslederen griner af dem og siger, jeres firma er slet ikke stort nok til det her lønstyringssystem. Det er alt for stort, og det koster alt for mange penge. Så jeg ringer til direktøren for det her lønstyringssystem og siger, jeg er blevet prakket noget på af dine sælgere, og det synes jeg, det er ikke fair, fordi jeg vil gerne betale for den tid, der er gået, men jeg vil ikke betale for det. De er svært skrevet under på 5 år. På det der løn. Han var fuldstændig ligeglad. Jeg skulle bare betale. Så det endte i retten. Den første retssag, den tabte han, og så ankede han, og den anden retssag, den tabte jeg. Fordi man som virksomhedsejer, hvis man skriver under på noget, så skriver man under på noget. Så er det uanset hvad. Det er min fejl. Og så siger jeg til ham, da vi kommer ud fra retten, så siger jeg, prøv at høre, jeg kan ikke betale alle de penge. Altså, det kan jeg ikke. Men så siger jeg, kan vi ikke finde en eller anden løsning på det her? Jo, du kan lave 2 fester for mig. Så jeg lavede 2 fester for ham. En privatfest og en firmafest. Og det var 2 rigtig dyre fester, hvor jeg betalte alt. Mad, drikke, musik, underholdning, sted, pynt, alting. Jeg var der selv til begge fester. De 2 fester, det er de værste fester, jeg nogensinde har haft og gjort. Fordi det var så smertefuldt. Og han var selv med til begge fester, og han var fuld og havde det sjovt, og var henne og klapper på skuldrene, og tak for god fest. Ja, det er vældig fint. Tak for lort. Tak for lort, ikke? Ja. Så det vil jeg gerne have været foruden. Den episode vil jeg gerne have. Man kan så sige, det har jo lært mig noget. Jeg har jo lært noget af det. Og den lektie, den har i hvert fald betydet, at jeg ikke har skrevet under på noget siden. Så man kan sige, hvis det der med, om jeg har fortrydet noget eller noget, om jeg har gjort det igen, måske fortryder jeg det egentlig slet ikke i virkeligheden, fordi jeg har lært noget af det. Men jeg vil gerne have været det foruden. Jeg vil gerne have det havde jeg ikke lige behøves. Du talte om før, det der med passionen, og have passionen for det. Oplever du nogle gange at tabe passionen? Og når du gør, hvordan finder du den så igen? Ja. Men at finde tilbage til passionen, det synes jeg gør ret hurtigt. Det synes jeg ikke. Jeg synes ikke. Jeg går ikke sådan og nære over det. Det er bare. Det er jo det. Videre. Op på hesten igen. Og det tror jeg også, jeg gjorde det som barn. Så er vi jo bare. Er det passion for at lave fester? Eller det er passion for livet. Jeg får energier. Det synger Peter ikke om på den nye sang. Jeg får energi af alt det, der spirer. Og det gør jeg. Jeg får virkelig energi af, altså helt simpelt fra køkkenhave, og så også til mine får, der får lam, og mine høns, der lægger æg, og når min kone er glad, og mine børn er glade, og sådan noget, så får jeg bare energi. Og så kan jeg klare hvad som helst. Det kan jeg. Du har en masse billeder hængende på væggen. Jeg formoder det fra fester, du har lavet. Ja. Vil du pege på, 3, 4, 5 af dem? Har du et bestemt, der er et favoritarrangement måske? Og så fortæl, hvad det handler om.
Nej, altså jeg kan jo godt lide at lave de der store festivalslignende arrangementer outdoor. Det synes jeg, det kan noget. Og dem har vi jo billede nogle stykker af der, men altså hvis du kigger på det der billede, som er med nogle børn, der sidder på sådan nogle pedal-go-kart, det er jo faktisk det er sådan en, jeg er en lille smule stolt af. Altså, jeg er lidt stolt af det, fordi den samler nogle ting fra min fortid, med det der med at lege, og være barn, og konkurrere, og synes, der er noget, der er sjovt, at bruge energi. Altså, der er rigtig meget i den. Og så er det også det der med, at hende, det var et bilfirma, der spurgte mig et par måneder før, at de skulle over til det, der hedder Copenhagen Historic Grand Prix, om jeg kunne lave et eller andet, som kunne være sådan en børnefamilie-ting. Og så sagde jeg til hende, at vi kan lave sådan et go-kart-race for børn, fordi nu kører de voksne jo rigtige biler rundt udenom, og så kan vi lave sådan et for børn. Og det kører faktisk stadig. Det har kørt i mange, mange år. Og det handler bare om, at det er en lille bitte bane på noget græs, og så er det nogle pedal-go-kart, og så bygger vi det bare op til et stort show, hvor der er tribune og konferencier og præmier og alt sådan noget. Og glæden i børnenes øjne ved at deltage i det her, det er fedt. Det kan jeg godt lide. Hvad er det største arrangement, du har lavet? Altså sådan rent fysisk det allerstørste? Jamen det fysisk allerstørste, det skal jeg lave her til sommer. Det er til sommer? Ja, det er 15.000 mennesker, det er Novo Nordisk. Firmafest, en dag, 15.000 mennesker. Jeg laver det så sammen med, eller det er jo Annette Hovs fra Novo Nordisk, der laver det, men jeg hjælper hende med at lave det. Så det er... Hvilket arrangement er du allermest stolt af? Jeg har mange. Jeg har ikke sådan et. Jeg har mange. Det, som der er fedt, det er jo at se glæden i folks øjne, når de står nede foran scenen. Ja, der er rigtig mange arrangementer, der står jeg ved udgangen, når folk går hjem. Og folk lægger ikke mærke til mig, for jeg står i mit arbejdstøj, står sådan lidt skjult, holder lidt øje med, om der sker et eller andet, så jeg kan lige have kontakt med vagterne, hvis nu er nogen, der synes, det er sjovt at stjæle et eller andet, eller hvad fanden det nu kan være, eller nogen, der gerne begynder at slås på vejen hjem. Så står jeg bare sådan og holder øje, og se glæden i ansigtet på de folk, der går hjem, og snakken, de har, det er det hele værd. Du har lyttet til Hvad kan jeg blive? Find flere episoder ved at søge på Hvad kan jeg blive? I din favorit podcast-app. Tak fordi du lyttede med. Hvad kan jeg blive? Med Carsten Beider.